helvede! Det var lige der startede filmen! Vi er ready! Kør! For helvede! Nu kommer Lukas. Den lille øjer, som vi kalder muldvarp. Oh shit! Der hænger på vej på der. Ja, så starter vi her, Frederik, med den nye snemand. Kom nu! Og du skal bare have fuld gas på, og bare smadre direkte ind i. More sweet! Jeg pauser den lige. Ja, her der kommer vi så på den anden side, før der gik vi derfra. Nu kommer vi derfra. Jeg er helt udsigt, så... Kom så, kør for helvede. Fodbold! Jeg pauser den lige.